rigtigt eller dø i Roblox. Det her, det tror jeg bliver rigtig, rigtig svært. Men det er meget simpelt. Man skal svare rigtigt på spørgsmålet. Hvis man ikke gør det, så falder man ned i lava. Inden vi dog lige starter, så vil jeg lige sige, at man kan møde mig og Shadys i Rødovre Centrum den 30. september. Vi holder nemlig meetup, og der er både mulighed for billeder og autografer, og vi kommer altså op på en scene, hvor man kan stille spørgsmål. Det bliver mega, mega fedt, og vi håber selvfølgelig på at se så mange af jer som overhovedet muligt. Og lad os så komme i gang med den her video. Vi skal spille svar rigtigt eller dø, og vi er simpelthen lige hoppet in-game, og nu venter vi egentlig bare på, at der starter en ny runde. Det går simpelthen ud på, at man får stillet et spørgsmål. I kan for eksempel se det, der står op i toppen lige nu. Navnet på et eller andet, en del af kroppen, ikke? Med hovedet. Her, sig en del af hovedet, så kan man sige øre, men det er et ret kort svar. Man skal bare svare så langt som muligt. Så det handler om at finde det længste ord til det spørgsmål, og man kan svare alt, hvad man ligesom har lyst til, alt hvad der passer ind i kategorierne og så videre. Det er ret sjovt, og den, der svarer dårligst til sidst, dør, fordi vandet stiger. Så det er super sjovt. Lad os prøve at starte en runde. Første runde er nu i gang, og vi skal altså svare rigtigt på de her spørgsmål, for ellers så dør vi! Det er virkelig godt. En ting, som man kan sidde på, det er vel bare en gaming-stol-chair. Gaming-chair. Det er 11 blocks. Det var det længste ord, jeg lige kunne finde på, som man kunne sidde på. Og dermed så... Jeg tror faktisk, jeg var bedst til den her runde. Ja, det handler virkelig bare om at komme med det længste ord overhovedet. Og der var en, der skrev det samme som mig, højst sandsynligt. For det er præcis samme. Ja, gaming-chair. Der er en, der har skrevet en beanbag eller en chair, altså stol. Okay, en måned, der har 31 dage. Jamen, det har november. Nej, det har november ikke. Det har december. Måske 8 blocks. Nej, hvad for en? Vent, jeg gav et perfekt svar, og jeg fik 8 blocks. Det var åbenbart det bedste svar, man kunne give. Det var åbenbart december. Hvilket har så gjort, at jeg fik et perfect answer. Og så får man flere point og sådan noget der. Plus, at jeg er den der øverst. Nej, ham der, han har sikkert også skrevet december. Tror ikke det? Tror jeg ham der, den røde, han har skrevet december. Skal vi lige prøve at se? Han har skrevet... Okay, vi venter lige på, at folk de svarer. Men jeg glæder mig lidt til at se, hvad han har svaret. Fordi indtil videre, så tror jeg faktisk, han har svaret det samme som mig. Og det kan være, at han bare skriver præcis det samme. Man kan selvfølgelig ikke se, hvad andre har skrevet, før at runden er slut. Nu er runden slut. Lad os se, hvad han har skrevet. Han har skrevet... Hvis der står december her, det gør der simpelthen. Lad os prøve at se, hvad det næste spørgsmål er. Det næste spørgsmål, det er... en social media app. Det må være Instagram. Det er sådan langt et... lad os bare skrive den. Det var et svar, der gav mig 9 blocks. Og hvad får andre? 8 blocks, 8 blocks, 9 blocks. Indtil videre har jeg faktisk... han har sikkert også skrevet Instagram, ham der. Men det er sådan lige den længste navn på en social medieplatform, som jeg kendte. Jeg ved ikke, om der findes andre. Det gør der sikkert, for det var ikke et perfekt svar. Men vi er altså godt deroppe af. Jeg synes, vi har en del førsteplads sammen med en anden lige nu. Det er rigtig godt, det her. Vi klarer os godt, og det går selvfølgelig ud på ikke at blive ramt af det vand, som der stiger ned i bunden. Så lad os prøve at se det næste spørgsmål. Er vi klar? Okay, kom så. Ham der, han har sikkert også skrevet Instagram eller sådan YouTube. Er det ikke samme længde? Måske lidt kortere. Det må være sådan 8, og Instagram, det er lige et bogstav længere, det tror jeg. Han har også skrevet Instagram 100%. Lad os se den røde, der står. Er vi klar? Instagram. Ja, det han har skrevet. Okay, jamen mig og ham her, vi følger bare præcis det samme. Vi kan ikke se hinandens ting, før at runden er slut. En del af hovedet, det må være mouth, eller ears, eller nose, forehead, måske. Det er et godt ord. Det er panden, simpelthen. Det er et rigtig langt ord, og jeg tror, det var et perfect answer. Ja tak. Okay, det kører for mig lige den her runde. Og ham der har skrevet kortere end mig, har han ikke det? Jo, det er sådan noget forehead. Han har skrevet en kortere end mig. Okay, så vi er faktisk på førstepladsen lige nu. Og jeg glæder mig faktisk lidt til at se, hvad ham der har skrevet. Fordi det er et langt ord stadigvæk, men det er ikke forhøjt. Hvad er der ellers? Der er chin, det hage. Der er... jeg ved det virkelig ikke. Hvad kan det være, han har skrevet? Okay, han har virkelig skrevet et eller andet. Jeg forstår ikke lige, hvad han har skrevet. Lad os prøve at se. Han har skrevet... øjenbryn. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Okay, han kunne godt have skrevet det i flertal. Nå, en populær frugt. Jamen, der er det vel sådan noget... der er det watermelon. Melon. Det er et langt ord, og det har 10. Og der er en, der har skrevet noget med 11. Vent lige lidt. Hvad med strawberries? Strawberry... Det giver også 10. Nå, vi skal jo bare strawberry. Sådan der. Der var en, der skrev noget med 11. Jeg vil gerne lige se, hvem der har skrevet noget med 11. Det må være... Der var faktisk mange, der skrev noget med 11. Kan det være en blå der? Det kan også være en røde. Er han kommet op på mit niveau igen? Jeg tror måske, han har skrevet et eller andet godt, ham her med det røde herovre. Så lad os lige prøve at se, hvad han har skrevet. Det er lidt spændende. Vandet, det går opad. Okay, lad os prøve at se, hvad han skriver. Det er meget intens. Der er så mange, der er opad, men der er også nogen, der er ved at dø hernede. Det er ikke så godt. Allerede en, der er død herovre i lørnet. Det ved jeg ikke, om der er. Han har altså skrevet watermelon, og der var en, der skrev strawberry herovre. Og der var en, der skrev pomegranate. Name of type of transport. Train. Der er car. Der er bicycle. 7. Det var lige det bedste, jeg kunne. Der er en, der fik noget med 9. Men ja, man skal jo også svare hurtigt, ikke? Og det der, det var transport. Man kunne selvfølgelig have skrevet motorbike. Det havde været endnu længere end bicycle.
Men så hurtigt tænkte jeg desværre ikke. Og 100% at der er en, der har skrevet motorbike. Der er en, der har skrevet aeroplane. Åh, det er et en flymaskine. Name an animal that can fly. Bird. Wasp. Ah, det er så også nogle korte nogen. Folk skriver noget med 9. Okay. Åh, hvad skal jeg skrive? Jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Bare en hummingbird. 11! Det var godt, det der! Det er simpelthen en eller anden fugl, jeg kan huske navnet. Jeg ved ikke, hvorfor den lige kom til mig i det der signal, eller i lige det moment. Jeg ved ikke lige, hvorfor et hummingbird det kom til mig, men det var altså et rigtig godt ord. Der var en, der skrev eller andet her. Okay, jamen ved du hvad, vi er langt on top. Det her, det er perfekt, jo. Hold nu op, mand, okay. Hvis vi vinder den her, ikke, det kunne være vanvittigt. Det er anden runde, jeg nogensinde spiller det her spil. Et populært spil på Roblox. Pet Simulator X. Ja, 13. Okay, lad os prøve at se. Er det det gav 13. Der var nogen, der fik 14 og 15. Det er altså også godt gået. Kan jeg vide, hvad de har skrevet? Det var den røde her. Han har skrevet et eller andet langt ord, som er længere end Pet Simulator X, åbenbart. Jeg glæder mig lidt til at se, hvad det er. Han har skrevet. Er vi klar? Okay, det er sikkert sådan noget floater boat, eller hvad det hedder. Murder Mystery 2. Kunne jeg også have skrevet Pet Simulator X2, eller hvad? Nå, name an animal that walks slowly. Et dyr, der går langsomt. Det må være en turtle. Der er nogen, der skriver altså lange ting her. Men jeg kan ikke... man skal også være lidt hurtig, ikke? Og man skal ikke gå glip af noget. Men hvad skriver folk, som er langt? Der er en... Er han kommet op på min plads igen, den røde? Nej, det er han ikke. Det er han simpelthen ikke endnu. Altså, jeg ved ikke helt, hvad han har skrevet ham her, men det er altså længere ord end mig. Jeg vil meget gerne vide, hvad for et... fordi det kan heller ikke være dovendyr, fordi... Altså, dovendyr på engelsk, det hedder en sloth, og det er meget langt. Eller, det er ikke meget langt, det er bare kort, mener jeg. Så det kan man heller ikke skrive. Men hvad har han der skrevet? Jeg vil gerne lige se, hvad han har skrevet. Kan vi lige få det at vide? Jeg skal bare tøle. Det er altså også et dårligt ord. Altså, virkelig, virkelig kort ord, men jeg kunne simpelthen ikke lige komme på noget andet. Lad os prøve at se, hvad han har skrevet. Det er meget spændende. Han har skrevet... der er en, der døde! Okay. Han har skrevet en torture... okay. Det er altså også noget med en turtle. Jamen, fair nok. Lad os prøve at se. En famous sport that is played in teams. Jamen, der er det vel bare... volleyball? Er det ikke et langt ord? Der er han skrevet noget med 16! Okay, hvordan kan man skrive noget med 16? Det er ham den røde igen. Han er virkelig, virkelig god nu. Han har overtaget førstepladsen. Ham i den røde her med det røde tårn. Han har overtaget førstepladsen. Og jeg ved ikke, hvad det er for et ord, han har skrevet. Prøv lige at se, hvor langt det er et ord, der kommer her. Er vi klar? Vi holder altså lige øje med ham. Han har skrevet American football. Oh my god, det er rigtigt, ja. Okay, name one of the world's most popular car colors. Den mest populære bilfarve, det må være rainbow? Nej, yellow? Car colors? Hvorfor er det ikke black, white? Okay, jamen jeg ved ikke, altså gray? Ej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, der er nogen, der skriver... Vi skriver bare black, whatever. De andre, de får altså også kun 6 point, og så videre. Så nu får jeg 5. Men ham, han har fået 6 point. Lad os prøve at se, hvad han har skrevet. Der var en, der døde af vandet igen. Han skrev silver. Okay, silver er godt bud, men der findes åbenbart noget name af red fruit. Strawberry. Det giver 10 point. Jamen, lad os skrive den. Lad os skrive den. Jeg ved ikke, om der er noget længere end det. Men alle andre har altså fået 10 blocks her på den her. Så jeg tror... Ja, alle fik 10 på den her. Okay, så der er ikke nogen, der kunne. Men der stod heller ikke, at det var et perfect answer. Så der findes noget, der er længere. Men vi er altså godt deroppe af ham. Han er altså overtaget. Han har også skrevet watermelon. Hvordan er watermelon rød? Nå, jeg er inde, men det... Ja, det giver mening. Det giver mening. Noget, som man spiser med... Noget, man spiser med chopsticks. Ja, det findes. Okay, lækkert, mand. Okay, så spisepinden, det findes. Og jeg tænkte, det kan ikke bare være fork. Det kan ikke være en spoon. Det kan ikke være de der sædvanlige eller en tallerken. Det er også bare plate. Det er meget kort. Så er vi oppe på første plads igen. Chopsticks, det er altså et virkelig, virkelig godt ord. Og knife. Ja, prøv at se. Altså sådan nogle korte ord, det duer bare ikke. Der er også en, der har skrevet chopsticks her. Okay, fair nok. Name something you can do at school. Mathematics... 11, sådan der. Ja, mathematics, sådan der. Det var godt! Det er matematik, simpelthen. Jamen, det må være fag og så videre. Der burde findes længere fag, burde det ikke det? Hvad skriver folk? Skriver folk bare sådan homework eller sådan noget? Huh? Hvordan fik han 17? Physical education. Oh my god, det har jeg aldrig nogensinde tænkt på. Name er en populær superhelt. Superman, Spiderman, Catwoman... Den giver 8. Er det ikke længere end Spider-Man? Det tror jeg altså, det er. Jeg tror, Catwoman er et længere ord end Spider-Man. Der er en, der har fået 9. Spider-Man, det er kun Spider. M-A-N. Det er 5, 6, 7, 8. Det er det samme. Catwoman, det er det samme. Okay, nej, never mind. Jeg prøvede at få noget længere, men det var det åbenbart ikke alligevel. Han har skrevet Spider-Man der. Og det er kun også 3 tilbage. En populær vegetable. Broccoli. Hvordan stemmer man til broccoli?
8. Sådan der. Det, jeg kan ikke komme i tanker om andre ting, men det var lige det længste. Der er også en anden, der har fået 8. Det er super fint. Ham der, han får sikkert sindssygt meget. 100% han får sådan 16 eller sådan noget. Eller noget mega, mega mærkeligt. For han nåede ikke at skrive noget. Han nåede ikke at give sit svar. Det var kun mig og hende der, og hun skrev cucumber. Det er en agurk. Okay, jamen jeg er på top igen, ser det ud til. Noget som man gør i søvne. Sleep, walk. Det var ikke meget. Dream. Ej, det giver mere. Hvad han skrev? Nej. Sleep talking. Kun giver 4. Jamen. Nå, den giver talk. Mand. Hvad skriver for andre folk? Sleep talking. Nightmare. Nightmare er et godt ord. Hvorfor tænkte jeg ikke på det? Hvorfor tænkte jeg... Name any capital city. Copenhagen. Det er et langt ord. 10 blocks. Boom. Sådan der. 10 blocks. 6 blocks. Og hvad får den sidste? Hvad får den sidste? Lad os prøve at se. 10 blocks. Okay, fair. Vi har altså skrevet Copenhagen, og han har godt nok overhældet os igen. Men sådan er det. Sådan er det. Der er ikke noget at gøre ved det. Vi er stadigvæk godt deroppe af, vil jeg sige. Vi er altså en tredjeplads lige nu. Name a topping that is usually in a hamburger. Ham? Jamen, jeg ved ikke, hvad der er en hamburger. Jeg spiser ikke en hamburger, men der er løg i, tror jeg, da. I don't know. 14 blocks! Hvad har han skrevet, der giver 14 point? Det vil jeg meget gerne vide. Han skrev American cheese. Og lad være. Lad være med de ord der. Okay, name a food that starts with the letter P. Noget mad. Det kan være en, det kan være en pineapple. Hvorfor kan jeg stå til en pineapple? Pineapple. Ja, pineapple. Sådan der, 9. Okay, sådan der. Jeg tror lige, jeg nåede det. Den var ikke så god, men jeg tror... Altså, jeg er stadigvæk over hende her, ikke? Men ja, fair nok. Han har skrevet pineapple også. Okay, og en pomegranate. Okay, jamen, name one of the 7 colors of the rainbow. Purple? Det var et perfect answer! Ja tak. Men vi begynder at dø nu. Okay, jeg kommer til at være på anden pladsen, hvis jeg bare svarer nogenlunde rigtigt her. Fordi det er umuligt, at man kan komme 14 blocks op nu. Hende, der skal have 14 blocks. En naturlig hårfarve, det kan være... Oh my god, han skriver noget langt. Okay, dark blonde... dark gray. 4 blocks. Det er bare gray. Jamen, jeg er død. Men jeg døde efter... Jeg døde det som andenpladsen. Gjorde jeg ikke det? Jeg tror, jeg kom på andenpladsen. Det er altså ret sikker på. Jeg kom på andenpladsen. Okay, det synes jeg altså er meget godt i forhold til det andet spil, jeg nogensinde spiller. Jeg tænker, vi tager et spil mere. Og så må vi se, om vi kan komme på førstepladsen. Okay, vi er nu kommet ind i næste... en planet, der har en del i vores solsystem. Jamen, det er... det må være sådan noget som... Neptune... Sådan der. Det var perfect answer! Ja, tak! Hvorfor tænkte jeg lige på det? Altså, alle planeter, jeg kunne tænke på, så er det Neptune. Okay, damn. Jeg ved ikke lige, hvorfor det der... Det var bare et perfect answer. Nå, vi starter godt ud her. Vi starter rigtig godt ud. Lad os prøve at se, hvad den næste er. Det tager lidt længere tid her i starten, når der ikke er så mange... Eller når der er rigtig mange med. Ham der vælger simpelthen ikke at svare noget. Han hedder Spider-Man. Spider-Man vælger at være lidt langsom. Det må han... prøv lige se mig, der står og danser der i baggrunden, fordi jeg fik anden plads den sidste runde. Det er da meget nice. Men vi har altså perfect answer, hvilket er super, super nice. Lad os prøve at se, der er noget Frederikke med. Og hvad har hun svaret? Hvad svarer folk, siden det er sådan... Det må være Mars eller sådan noget. Ja, Mars der, okay. Og Merkur der. Derover så er Uranus og Pluto. Og så har jeg skrevet... Name a social media app. Jeg ved ikke helt. Telegram? Telegram. Det er 8 blocks. Folk får altså 9 blocks. Og jeg ved ikke... det var ikke Instagram, der gav 9 blocks. Jeg kan ikke huske, hvad der gav det bedste svar. Men nu har jeg skrevet Telegram. Det er så også et, hvor jeg tænkte, det er sådan godt langt. Og I don't know. Jeg valgte at svare det. Folk skriver Snapchat. Den er også god. Og WhatsApp er også god. Og Telegram blev også skrevet der. Name one of the fastest animals. Cheetah. Den er hurtig. Den giver 7 blocks. Det er lækkert. Jeg ved ikke helt... indtil videre faktisk ret højt deroppe af. Er vi ikke det? Jo. Vi er godt deroppe af. Vi klarer den ret godt. Det var lidt ligesom første runde her, men... ja, jeg blev altså lige overhældet af ham der var rigtig, rigtig god til det der med skolen. Der var en, der... Altså, han skrev et eller andet... hvad var det? Psychological... education eller sådan noget, skrev han. Og det var den, han vandt på ham der i forrige runde. Lad os bare se, om hvad det næste spørgsmål der bliver. Er han med igen? Han er godt nok med igen, og han er altså virkelig god derover, så vi skal altså være klar på, at den røde, han overtager igen. Men lad os bare se, hvad det næste spørgsmål bliver. Det er name one of the world's most popular car colors. Der tager vi lige hans for sidst. Det er perfect answer. Sådan der. Den kendte vi godt, fordi han har svaret det i sidste runde. Så vi svarer bare det samme. Altså, sådan er det. Man lærer selvfølgelig også lidt hen ad vejen, hvad man skal svare, så det giver mening. Men vi er altså stadig godt deroppe af. Det går rigtig godt lige nu, men det gør det altså bare for alle. Så, okay, ikke alle. Der er en, der skrev black der, og der blev skrevet
Lion. Lion når der til det hurtigste dyr. Okay, name something you find on pizza. Pepperoni. Pepperoni. 9 blocks, sådan der. Der var en, der fandt noget med 14. Hvad giver 14 point? Det var hende i den blå her. Lad os prøve at se, hvad hun har svaret. Det vil jeg gerne lige vide, hvad der giver 14 point, så man kan putte oven på en pizza. Pineapple. Nej, det er længere end det. Hun har skrevet American cheese. Det er altså et godt ord. Det skal vi begynde at bruge. American cheese, det er altså en god topping. Name a topping that is used. American cheese. Nej, det giver kun 6 blocks. Ej. Jeg sad forkert. American cheese. Ja, 14 blocks. Boom. Sådan der. Jeg havde stadig det forkert. Fordi den havde, hvis man stavede noget forkert, så tager den kun det ord, som giver mening. Det vil sige cheese. Så den troede bare, at jeg skrev cheese. Det var godt, vildt noget at rette det, for ellers havde den bare kodet den som cheese. Hun har sikkert bare skrevet det samme igen. Højst sandsynligt. Men vi er altså stadigvæk godt deroppe af American cheese. Den har været fed lige at skrive 2 gange i træk, ikke? Men jeg er ikke hende der. Jeg vidste ikke lige American cheese. Det var en... den kan bruges til mange spørgsmål, faktisk. Den er god at have i mente. Og det samme med American football. Oh my god, name of American... Can football... 16. Oh my god, seriøst. Jeg får bare dem, som jeg tænker på. Sådan, jeg tænkte på det her spørgsmål. Og så kom det. Og det samme med noget, jeg kunne med en topping til hamburgeren. Det spørgsmål kom også igen. Damn, hvad sker lige for det? Hun overhælder os der. Men det er klart, hun var også den første til at vide det med American. At man kan smide American i alt, og så giver det et godt ord. Altså, det var også dumt, ikke også? Virkelig dumt. Men lad os prøve at se det næste. Det er, så riser den med 7. Hold da op, vi er godt deroppe. Jeg er bedre end op den røde nu. Name a day of the week. Wednesday. Sådan der. The perfect answer igen. Ja tak, jeg tænkte bare sådan på den længste ugedag, man kunne stave til, og som var mest besværligt, det er sådan onsdag på engelsk, ikke? Så det er super godt. Altså, vi kører med glatten. Det er fuld tryhard lige nu. Det siger jeg bare. Jeg håber lidt på, at vi kan vinde. Det kunne være ret cool. Og hun har sikkert også skrevet Wednesday, hende der. 100%. Men lad os prøve at se. Hun er godt deroppe. Hun er altså bedre end os. Hun skriver altså alle de rigtige ord, men det har jeg også gjort en måned, som... Det var december, der var perfect damn, så ikke? Kan vi huske det? Det kan vi godt. December, sådan der. Let's go. Prøv her, vi flyver med klatten lige nu. Det kan man ikke sige. Kan man? Vi kører med klatten. Vi flyver med... Hvorfor ikke nogen, der siger, at vi flyver med klatten? Det er jo lidt sejere at flyve, ikke? Hvorfor er det ingenting? Altså, come on. Kom nu ind i kampen med alle de andre, der laver ordsprog og sådan noget. Okay. Ja, men vi har i hvert fald svaret rigtigt på den her. Og de har sikkert alle sammen skrevet det samme som mig, så... Ja, 100%. Alle kender... Altså, bare man har spillet det her spil lidt jo, så kender man jo svarene. Så jeg vil sige, efter det tredje runde, eftersom det tredje runde, som jeg nogensinde har spillet, så synes jeg faktisk, jeg er godt med i forhold til dem her. Oh no, the time has now reduced. Name a red fruit, strawberry. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad der er det rigtige, altså sådan perfect answer, men det her, det giver i hvert fald 10 point. Så det er rigtig godt. Og jeg ved ikke, hvad der hende hedder. Hun hedder Miriam China. Miriam China. Og vi skal bare holde øje med hendes point, for det er hende, vi skal overhale. Og ham der, han hedder så et eller andet med Yubi. Så Yubi og Miri, de andre, de kan ikke rigtig følge med, tror jeg. En naturlig hårfarve silver? Nej. Dark brown. Jeg ved ikke, altså brown. Hvordan kan folk skrive noget med 8? Jeg skriver bare brown. Altså sådan der. Jeg aner ikke, hvad jeg skal skrive her. Jeg er blevet overhældet nu, men jeg ved ikke, hvad en naturlig hårfarve det er, som er noget andet end brun og blond og alt sådan noget der. Jeg er så lost. Altså, hvad er en naturlig hårfarve? Man må ikke skrive blå og sådan noget. Det er jo ikke noget, man bliver født med. Eller er det? Nej, det er der ikke nogen, der bliver. Det tror jeg ikke. Brunette. Det er et godt ord. Jeg skriver bare brown. Brunette er et godt ord. Name one of the selves. Purple. Ja, det er det der perfect answer. Det havde vi også sidste runde. Så alle ved, hvad perfect answer nu. Vi skal have purple. Super. De her, det bliver sværere at overhale. Det tror jeg virkelig. Og hende der, hun er ved at dø, så hun skal til at komme lidt ind i kampen, hvis hun gerne vil nå det. Men jeg tror i hvert fald, de eneste sådan, threats, vi har, det er de her to heroppe. Name a popular fruit. Strawberry. 10. Jeg ved ikke. Og hun har skrevet... Nej, alle giver 10 point. Og vi overhalede ham med den røde der. Det er rigtig godt. Alle får 10 point. Vi skrev strawberry. Han skrev sikkert watermelon, som er lidt kortere, er det ikke det? Nej, han skrev pineapple. Okay, fair nok. Det ved jeg ikke lige, hvorfor han gjorde. Strawberry, den er jo sådan lidt længere. Name something people wear. Noget folk har på. Trousers. Giver 8. Det er altså også et godt ord. Folk får 6. Det kan godt være, jeg overhaler på den her. Kan jeg over... Hun skriver nummer 7 blok. Hvad fik jeg? Jeg tror, jeg fik den længste her. Det er godt. Jeg er overhældet. Jeg er i hvert fald over ham der med den røde der. Det er rigtig godt, det her. Det er virkelig godt ord. De skriver clothes og t-shirt. En type of transport. Der skriver jeg motorcycle. Motor... Huh? Bike. Hvad skriver vi? Vi skriver bike.
cycle igen, så. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke skulle motorbike. Det er jo legit et, vel lidt en automobil eller sådan noget. Det ville sikkert også have været et rigtigt svar. Nå, jeg har bare skrevet bicycle, men det giver ikke lige nogen mening, at motorcycle ikke er en ting. Aeroplane. Folk skriver aeroplane. Det er nok et rigtig godt bud. Det tog vi jo faktisk også. Name something you do in your sleep. Hvad var det, de skrev? Nightmare. Perfect. Sådan. Nice. Okay, vi er inde i kampen igen, ikke? Hun skrev... Men nå nej, hun er ikke submittet endnu. Hun har ikke skrevet noget endnu, hende her. Hun mangler lige at skrive et eller andet. Lad os prøve at afvente, at hun skriver et eller andet. Ellers så når hun det ikke. 3 sekunder. Nej, hun skrev noget perfekt. Og hvad var perfekt? Perfekt, det er... Der var en, der døde. Det var Nightmare. Nå, ja, okay, jeg skrev også det perfekt. Super. Nå, men fair nok, vi er godt med. Vi er godt med. Vi er stadigvæk efter ham der. Name one of the four seasons. Autumn. Ja, det er perfekt. Okay, fordi autumn, der er 4 sæsoner, ikke? Winter, summer... hvorfor kan jeg ikke huske forår nu? Autumn, det er efterår, i hvert fald. Og den er sådan lidt besværlig at stave til. Det er ikke lige alle, der kan stave til den. Så den tænkte jeg var god, og det var den. Det var perfect answer. Okay. Det er altså full tryout, det. Jeg ved ikke, om I kan mærke det, men det er full tryout, det her. Come on. Name a country that starts with the letter A. America, den er oplagt, ikke? Australia. Australia. Den er ikke oplagt. Til gengæld, så får vi altså en fordel over hende, den blå der. Vi skriver nok højst sandsynligt det samme som ham, den røde der. Skal han... Hun skrev Andorra. Og der blev skrevet Argentina. Argentina er også god. Name an animal that can fly. En hummingbird. Var den ikke god? Jo, 11. Overhælder vi nu! Overhælder vi nu! 11! Ja tak, ja tak. Og 9 og 6. Jo, hun fik kun der! Hvad får ham den sidste? Kom nu, Yubi. Kom nu, Yubi. Hvad skriver du? 11. Han skrev det samme som mig. Han har stjålet den fra den tidligere runde. Okay, det er så tæt nu. Prøv lige at se, hvor tæt løb det her det er. Det her, det er altså en god runde. Lad os prøve at se. The water level. Ja, ja, ja. Whatever. Vi skal simpelthen bare svare rigtigt nu. En, iPhone, tele... Nej, computer. Jeg ved ikke, 8 blocks, 9 blocks. Jeg bliver nødt til at svare hurtigt. Jeg har ikke tid til det der. Jeg bliver nødt til at svare hurtigt. Altså, jeg skriver bare computer. Der er 100% noget, som der er elektronisk, som er meget længere, ord. Men altså, vi kunne have taget en god lead der, hvis jeg lige fandt på et hurtigt ord. Name any capital city in Europe. Copenhagen. Sådan der. Den er god, den er god, den er god. Vi bruger den hver gang. Den er super, den der. 14! Det er perfect. Hvad skrev han? Han skrev sikkert, hvad kan han have skrevet? Stock? Nej, ikke Stockholm. Hvad har han skrevet? Hvad har han skrevet? Lad os prøve at se. En hovedstad i en anden by. Hvad han skrevet, som er så godt, så han har vundet den. Lad os prøve at se. Hvor der en... jeg vinder over hende, den blå. Hun døde! Nej, men det var Lily, der døde. Hvad han skrevet? Andorra Lava eller noget. I don't know. Nå, jamen, name a popular game in Roblox. Pet Simulator X. Den giver 13. Whatever. Jeg tager den. Der er en, der får 14, men hende der, hun kommer højst sandsynligt til at dø, hvis ikke hun får noget, der er højere. Fordi... Okay, ved I hvad? Jeg kommer på andenpladsen igen. Fordi vandet kommer nok højst sandsynligt op over det her. Eller gør den? Nej, jeg tror måske, jeg overlever. Jeg har måske en chance for at overleve den her. Måske. Kun måske. Please overleve. Please overleve. Hun døde. Ja, hun nåede ikke engang at okay, jeg skal bare overhælde ham nu, ikke også? Jeg er på andenpladsen lige nu. Please, jeg vinder den her. Et eller andet sindssygt ord. Det kunne være vanvittigt lige nu. Det kunne virkelig... Name something you eat with. Shop. Sticks. Det er den bedste, jeg kan indtil videre. Og han kommer 100% til at skrive det samme, hvis ikke... Medmindre han ikke har kigget efter. Vi er oppe på samme niveau lige nu. Det er rigtig godt. Det er udlignet fuldstændig lige. Hvor er det spændende. Okay, kom nu. Vi kan godt. Vi skal bare være hurtige og finde rigtig godt. Name an animal that walks slowly. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Han skrev den der tortius. Tortius. Jeg kan ikke stave til det. Jeg håber ikke, jeg dør på den her, men det kommer jeg 100% til. Jeg kan ikke stave til det. Please overlev. Ja, jeg kom på andenpladsen. Hvis jeg bare havde stavet til det, ikke også? Så havde jeg haft den. Så havde det været en del førsteplads. Jeg kunne ikke stave til det der tortuous, eller hvad det er. Som altså også betyder turtle, bare med et andet, en anden måde at formulere det på. Men whatever, i hvert fald, vi kom på andenpladsen 2 gange i træk. Hvis I kan gøre det bedre, så spil spillet. Det hedder Answer or Die, og det var super, super sjovt. Og nu er vi jo meget ind i en ny runde. Men i hvert fald, hvis I gerne vil se en anden video her på kanalen, så skynd jer at trykke sted på skærmen, og vi ses! Hej!